til dagens kop. Og her har vi de 5 hotte kopper. Latte, en dejlig mælkesag. Byd hende hjertelig velkommen. Choco, en skøn sag fra de varme lande. Giv en hånd til Choco. Creamy, en rund og blød kop. Giv en hånd. Sugar, sukkersød og altid frisk. Og sidst men ikke mindst, coffee, springfyldt med energi. Og her kommer dagens kop. Hallo, hotte kopper. Jeg er mellemristet og arbejder som fuldtidstermokop på Joe and the Cup. Ej, jeg bryder mig overhovedet ikke om den hang, du har. Hvad laver du i din fritid, Monsieur Espresso? Jeg elsker en god omgang med børsten eller et varmt boblebad i opvaskeren. Jeg tåler kun lunken håndvask, så desværre. Du skal tage mig, fordi jeg er en lækker kop, og jeg elsker bobler. Nogle gange bobler jeg helt selv. Du skal vælge mig, fordi jeg er cremet og sukkersød, og jeg elsker en stor hank. Giv en stor hånd til Creamy og Choco. Nu er det op til Monsieur Espresso at vælge, hvem han vil på date med. Den heldige kop i denne omgang blev Creamy. Og mon ikke, det bliver en creamy date. Tak for jer. Yeah!